I den her video der vil jeg vise, hvordan jeg starter op på min honeypurse fra Petit Knit. Jeg har allieret mig med en 80 cm rundpind, og mine pinde er lidt tykkere end din, og mit garn er lidt tykkere end dit, og det er egentlig bare for, at det skal være lidt nemmere at se, hvad jeg laver på video. Når du skal starte op på den her punkt, så skal du bruge det opslag, der hedder Judys magiske opslag. Og hvis du ikke kender det, så skal du lige skynde dig at hoppe ind og se den video, jeg har lavet specifikt om det opslag. Der forklarer jeg det nemlig super skarpt. Så nu vil jeg bare slå op her med Judys magiske opslag, og så vil jeg vise, hvordan jeg kommer videre fra mit opslag og i gang med det her netpatent. Så var det den sidste af det antal masker, jeg skal slå op i den størrelse, jeg strikker. Garnenden, den har jeg jo opad her, og den lægger jeg lige ind over her, sådan her, ind over det arbejdende garn, og så holder jeg lige fast på den her med min højre hånd, sådan så at maskerne de ikke smutter nogen steder. Når vi har strikket et par masker, så kan vi altså bare give slip. Og hvis vi så lige kigger på det her opslag, så har vi jo levende masker på begge sider, og vi har altså retsiden mod os her. Og hvis vi vender rundt, så kan vi se de her vrangbobler, så det er altså vrangsiden. Og det vi så skal nu, det er, at vi skal strikke rundt over de her masker. Så for at komme i gang, så vender jeg lige min pinde sådan her. Jeg har stadigvæk retsiden mod mig, og så skal jeg have den nederste pind ud, og så kan jeg simpelthen begynde at strikke rundt over de her masker. Når vi strikker netpatent, så består det af en omgang, hvor vi først etablerer vores netpatent, og så består det af 4 forskellige omgange bagefter. De ulige, omgang 1 og 3, strikkes fra retsiden af vores arbejde, og de lige, altså 2 og 4, strikkes fra vrangsiden. Men først så skal vi altså lige have etableret den her netpatent, og det gør vi ved at strikke en vrang, og det er lige lidt stramt her, fordi jeg holder godt fast på den garnende der. Sådan der. Og så skal vi lave et omslag og tage en maske løs af, og det gør jeg ved at gå ind i masken fra højre mod venstre. Sådan der. Så en vrang, omslag og maske løs af. Så er jeg ved at være henne ved den sidste maske her på den her side, og den skal have et omslag og løs af. Så skal jeg strikke maskerne her, den anden halvdel der sidder her, så jeg skal lige passe på mit omslag her. Så jeg vender lige rundt her, jeg har stadigvæk retsiden mod mig, og så skal den sidste halvdel masker ind på pinden. Sådan der. Og så sikrer jeg mig lige, at mit garn stadigvæk sidder rundt om den her pind. Sådan der, så jeg bevarer mit omslag, trækker den nederste pind ud. Sådan der. Og så skal den næste selvfølgelig strikkes vrang, fordi jeg lige har taget en løs af med omslag. Så er jeg ved at være hen ved omgangens start igen her. Den sidste maske skal tages løs af med omslag. Så igen så skal jeg lige holde fast på mit garn, så jeg ikke mister det her omslag, når jeg vender rundt lige om lidt. Men nu er alle masker strikket en gang, og jeg har nu etableret, sådan så at jeg er klar til at strikke netpatent. Så igen, så vender jeg lige rundt her en gang, har stadigvæk retsiden mod mig, og skal have de øverste masker her ind på pinden. Når vi strikker netpatent med den her vending her, så strikker vi alle ulige omgange, altså 1 og 3, fra retsiden af, og alle ulige, dem strikker vi fra vrangsiden af. Og det har jo den klare fordel, at vi slipper for en masse vrangmasker. Men for at kunne lave den her vending, så skal vi lave et lille trick med den første maske her. Den springer vi nemlig over her i starten af omgangen, og så strikker vi den først, når vi kommer tilbage igen. Så den allerforreste maske her, der ligger alene her, den skal altså bare løftes over. Jeg har garnet bag arbejdet og løfter den bare over og venter med at strikke den, til jeg er nået rundt. Og hvis vi så kigger på vores maskebillede her, så kan vi se, at den første maske, den ligger her med et omslag. Omslaget, det er den her løse børge, der ligger her, og så ligger der en maske alene. Og alle masker skal strikkes på omgang 1 og 3, og alle omslag skal løftes af løst og bare flyttes hen på højre pind. Så her der skal jeg altså først lige have fat i min maske, og den ligger jo sådan lidt under omslaget her, så jeg går lige ind under omslaget og skubber det lidt til side, så jeg kan strikke min maske ret.
Så løfter jeg omslaget over, og så går jeg bare i gang her med en ret, og løfter omslaget over. Så altså hele tiden 2 ret, og løfter omslaget over. Og når jeg er færdig her på den ene side, så vender jeg selvfølgelig bare rundt igen. Jeg har stadigvæk retsiden mod mig, og strikker den sidste halvdel masker på samme måde. Så er jeg næsten hen ved omgangens start her. Sådan der. Nu har jeg været hele vejen rundt her på min omgang 1, men vi mangler jo lige at strikke den allerførste maske herover. Så inden at jeg går i gang med omgang 2, så skal jeg altså lige have strikket den maske, og det er simpelthen det, der lige binder det sammen, når vi vender, sådan så at der ikke kommer hul ved den her binding. Så vender jeg lige rundt og lige får strikket den allerførste maske. Den skal strikkes ret, sådan der. Sætter den tilbage på pinden, og så er jeg altså klar til omgang 2, som foregår fra vrangsiden af. Jeg har jo retsiden mod mig her, så den foregår herover. Så nu har jeg vrangsiden mod mig og sætter de øverste masker her ind på pinden. Tager den nederste ud. Det er selvfølgelig lige måske en god idé at sætte en markør både på vrangsiden og på retsiden her ved omgangens start. Og ellers så har du jo også din opslagstråd, der også sidder her ved omgangens start. Men nu skal vi altså i gang med en omgang 2, og på lige omgangen på altså 2 og 4, der strikker vi de masker, der ligger her med et omslag. De bliver strikket sammen med deres omslag, og dem, der ligger alene, de skal tages løst af og have så et omslag. Så allerforrest her, der har jeg altså en, der ligger med et omslag, så dem strikker jeg ret sammen, maske sammen med omslag. Sådan der. Så laver jeg et omslag og tager den næste løst af. Strikker maske, der ligger med omslag, ret sammen med sit omslag. Den, der ikke har et omslag, får et omslag og bliver løftet løst af. Så er jeg ved at være ved vejs ende her på den første side, og den sidste skal løst af med omslag. Og der skal jeg igen lige huske at passe på mit omslag, så det ikke smutter af her. Så jeg lægger den bagover her, og vender rundt, har stadigvæk vrangsiden mod mig, og så skal de øverste masker altså ind på pinden her. Sådan der. Og så fortsætter jeg bare fuldstændig det samme. Den første her, den ligger med et omslag, og jeg har lige taget en løst af med omslag, så den her skal selvfølgelig strikkes ret sammen med sit omslag, og løst af med omslag. Og så er jeg henne ved omgangens start her. Den sidste maske bliver også taget løst af med omslag. Så nu har jeg strikket en hel omgang fra vrangsiden af, altså en hel omgang 2, og så skal vi i gang med 3, som foregår fra retsiden af. Og nu har jeg jo også et omslag her, som jeg lige skal passe på, så jeg tager lige mit garn her bagover her, og vender rundt en gang. Og på pind 3 skal vi, eller omgang 3, skal vi ligesom på omgang 1 starte med bare at flytte den første maske. På omgang 1, der lå den jo alene, og her der ligger den altså med det her omslag. Så der er det både omslag og maske, vi skal flytte over, og først strik, når vi er nået hele vejen rundt her. Og hvis vi så kigger på vores arbejde, så på omgang 1, så det sådan her ud. Der lå en med omslag og en alene til at starte med. Og her, der ligger det bare omvendt. Der ligger en alene og en med omslag. Så den her omgang, den starter med 2 ret og flyt omslaget. Og så fortsætter vi bare med 2 ret og flyt omslaget. Og det er bare den ene halvdel her. Jeg vender lige rundt, har stadigvæk retsiden mod mig, og strikker den sidste halvdel af de her masker. Så er jeg retur her ved omgangens start på min omgang 3. Og jeg har jo den her maske herover, jeg ikke har strikket endnu, som vi lige skal hen og strikke. Så jeg vender lige rundt her, har retsiden mod mig,
og sætter de øverste masker ind på pinden. Og på omgang 1, der lå den første maske jo alene, og på omgang 3, der ligger den altså med et omslag. Så vi skal lige kigge godt, hvad der er hvad her. Omslaget, det ligger ligesom sådan rundt om masken, og I kan se, den her, der ligger under, er strikket, altså hører til hernede. Så jeg skal have fat i selve masken, og strikke den ret, have den retur på pinden, sådan der. Og så er vi klar til en omgang 4, som foregår fra vrangsiden af. Så jeg vender vrangsiden mod mig, trækker den øverste halvdel masker her ind på pinden. Sådan der, trækker den nederste ud. Og på vrangsiden, der foregår det her på omgang 4, præcis ligesom på omgang 2. Således at alle de masker, der ligger alene, skal have et omslag og tages løst af. Og alle dem, der ligger med et omslag, bliver strikket ret sammen med deres omslag. Og på omgang 2, der startede vi jo med sådan et maskebillede her, hvor den første maske lå med, og den næste uden. På omgang 4 starter vi bare omvendt. Den første maske ligger alene, så derfor skal den have et omslag og løst af. Og den næste, der ligger med et omslag, skal strikkes sammen med omslaget. Og når jeg er færdig med den ene side her, så vender jeg rundt, har stadigvæk vrangsiden mod mig, og strikker den sidste halvdel masker. Her skal jeg lige have fat i min wire. Sådan der. Sætter dem ind på pinden, og trækker den nederste ud. Og strikker videre over den sidste halvdel her. Så er jeg ved at være retur ved omgangens start her på min omgang 4. Tager en maske løs af her med omslag. Og den sidste, den ligger sådan lidt spredt, men det er altså masken og omslaget, vi har liggende her. Så de skal selvfølgelig strikkes sammen, og det er fordi det er her, hvor vi vender, at det ser lidt anderledes ud. Sådan der. Så er vi altså færdige med de 4 omgange, der skal gentages. Så jeg skal på en omgang 1 nu, og det foregår fra retsiden af. Så jeg vender rundt her, så jeg har retsiden mod mig og har omgangens start her. Og så kører vi altså bare videre. I kan se, nu ligner maskebilledet fuldstændig, som det gjorde, da vi startede på en omgang 1 første gang, med at den første maske ligger alene, og det er jo den, vi bare lige flytter over. Sådan der. Og den næste ligger så her med omslag, så der strikker jeg en ret, flytter mit omslag, strikker 2 ret, og hvis jeg kan få fat i den, sådan der, og flytter mit omslag 2 ret, og flytter mit omslag.